aften alle sammen, og velkommen til Operaen. Det er måske et af mine yndlingssteder her på jorden, fordi der er så fandens hyggeligt. Det er mig, der er Martin, til hvis der er nogen, der har snakket med mig og ikke set mig endnu, og har indkaldt alle til det her arrangement. Og det har jeg, fordi at for et stykke tid siden, jeg har altid interesseret mig utrolig meget for politik. Da jeg var teenager og i starten af 20'erne og sådan noget, og virkelig ville gerne lave nogle positive ændringer i samfundet og sådan noget. Men så tror jeg, der kom på et eller andet tidspunkt, hvor jeg bare blev sygt træt af politik, fordi at jeg bare ikke kunne klare den måde, tingene foregik inde på Christiansborg. Jeg synes simpelthen, at politikerne bare var kanon dårlige til at samarbejde om at gøre det bedste for Danmark. Altså, men nu har jeg besluttet mig for at give det en chance til, og det folketingsvalg, som der er lige på trapperne inden for de næste par måneder, kommer til at afgøre rigtig meget for, hvordan vi takler de her utrolig vigtige udfordringer, vi står overfor i samfundet. Så det er derfor, at I er her, fordi jeg har indkaldt jer. Og til at holde styr på denne her aften i aften, der har jeg indkaldt Gordon Ink som vært. Tak skal I have alle sammen. Tak skal I have. Og tak til Martin. Martin, jeg har jo sammen med Aras efter gennem 5 år kørt det arrangement herude, der hedder Poesi på Staden. Men det holdt vi op med at gøre for noget tid siden, og intet er jo mere passende end Martin, han kommer og siger, at vi vil videreføre et koncept, der hedder Politik på Staden. Så det er jo helt perfekt. Politik. Politik, det er som at få en flue i øjet, så stum, som Salestum P. sagde engang. Gennem hele mit liv, da jeg er vokset op med dansk politik, og jeg har set dansk politik, det vil sige borgerlige socialdemokrater, rykke lidt frem, rykke lidt tilbage, rykke lidt frem, rykke lidt tilbage, rykke lidt frem, rykke lidt tilbage gennem hele min barndom og det meste af mit voksenliv. Så min gamle onkel, der døde her for 4 år siden, sagde, ja, hverken de borgerlige eller socialdemokraterne kan jo regere Danmark. Så overbevis også om noget andet her i dag, repræsentanter for politiske partier. Poesi på Staden, det er et forsøg på at skabe en lidt mere intim politisk debat uden brug af paneldiskussioner. Og jeg skal indrømme, ligesom Martin, at jeg er meget træt af politik og politikere på tiden. Så jeg håber, at det her arrangement det kan være med til at afradikalisere mig en smule. Politisk er jeg selv en socialliberalistisk bæredygtighedsfreak med hang til det nationale. Men jeg sværger ved det, der er tilbage af grundloven på, at jeg skal behandle jer ens og fair, uanset hvor enig eller uenig jeg er med jer. Okay. En anden ting, der er meget vigtigt, og det er også derfor, jeg sagde jer til at være vært for det her arrangement, der vil ske ting og sager undervejs. Det er learning by doing. Der er ikke nogen af os, der har prøvet det her før, så det vil sikkert gå lidt frem og tilbage. Men en ting, der er meget vigtigt, det er, at det her det er en stor dag i Danmarks historien. Det er den 9. april. Som I kan se på min trøje. Det er en Luftwaffe-trøje, fordi min far så tyskerne gå ind i Danmark. Og netop fordi det er den 9. april, så vil jeg bede alle vores politiske repræsentanter her i aften, og her i dag, om at undgå floskler, undgå papegøjesnak, undgå fraser, tal ærligt og åbent og ægte, er dem, der døde den 9. april. Ja, det var vist bare det i første omgang, og så vil Martin introducere de forskellige politiske kandidater, og jeg vil bede jer alle sammen, fordi folks hukommelse er kort, inklusive min egen, så jeg vil bede alle politiske kandidater om at nævne, hvem de er, hvilket parti de kommer fra, første gang de siger noget. Og skal vi give arrangementet og resterne af vores demokrati en hånd? Okay! Yes, jeg har tænkt mig at starte herover på den utrolige liberale fløj. Hvad hedder det, Laura? Kan du fortælle mig, hvor du er kommet i dag? Og ja, jamen tak for invitationen. Jeg skal prøve at holde det kort. Det er vi ikke så gode til, os politikere. Jeg hedder Laura Lindahl, og jeg er kandidat for Liberal Alliance her i København. En af vores mærkesager, som er oplagt at nævne herude, det er jo selvfølgelig fri has. Og det er jo fordi, at jeg er liberal, og jeg mener jo sådan set ikke, at staten skal blande sig i, hvad vi putter i vores krop. Så fri has er jo selvfølgelig en oplagt mærkesag at nævne her. Ja, det er godt lige, du har siddet i Folketinget 8 år. 7 år.
Ja, okay. Hvad hedder det? Hvordan kan det være, at du er kommet her i dag? Nå, men jeg synes, at ideen var god. Jeg synes, det var sjovt at lave sådan en uformel diskussion. Jeg hader paneldebatter. Jeg hader jo at alt, hvad der minder om X-Factor-lignende måder, man skal præsentere sig på. Det bryder mig ikke om. Jeg kan sige, at jeg hedder som sagt Jette, og jeg har siddet i Folketinget. Det er rigtigt, det gjorde jeg fra 94 til 2001, så det er mange år siden. Jeg er gammel. Og så er jeg tømrer af uddannelse. Jeg har også andre uddannelser. Så har jeg været nødhjælpsarbejder i alle de brændpunkter vi har i verden, hvor vi har blandet os i hvad som helst. Der har jeg været ude som nødhjælpsarbejder inden. Og så har jeg i øvrigt været ved landbruget en kort periode. Det var nu, da jeg var meget ung. Og så har jeg ellers arbejdet som tømrer og siddet i Folketinget og mange andre ting. Og jeg synes, ideen i at lave den her uformelle diskussion, den fortjener opbakning, så jeg synes, det er rigtig godt, at vi gør det på den måde. Det er Enhedslisten. Så vi er helt over med Venstre. Vi rykker os et lille skridt mod højre over til Kasper Nordborg Kjær, som der kommer fra SF. Noget, jeg gerne vil kæmpe rigtig meget for, at undgå, at vi har de her elever rundt omkring i de enkelte skoler, som ikke får det bedste ud af det at gå i skole, og som ikke får en uddannelse, og som vi kan hjælpe på rigtig mange måder, men vi kun skal støtte en hel masse for at kunne hjælpe. Og de elever, det er sådan noget, der skærer i hjertet, når man ser dem, og man oplever dem. F.eks. elever, der ikke har råd til at købe en cykel, og familien ikke har råd til at købe en cykel, fordi de har så svære vilkår hjemmefra. Så det er noget af det, jeg gerne vil kæmpe for at bakke omkring de udsatte børn og unge, der har nogle svære forhold. Jeg er fra Dansk Folkeparti, og jeg er kommet her i dag for at se lidt mere på, hvad Christiania egentlig er. Og jeg må sige, at jeg har fået et rigtig godt indtryk af Christiania. Det er nogle utrolig søde mennesker. Jeg føler mig godt tilpas her, det må jeg sige, selvom jeg er lokalforeningsformand op fra Allerød, og jeg er folketingskandidat her i Indre By. Og hvorfor jeg stiller op til folketingsvalget, det er fordi, jeg har boet 30 år i. Og jeg har set ligesom lidt udefra, hvad der sker med Danmark. Jeg har altid været stolt af at være dansker. Jeg er dansker, 100% dansker. Og jeg elsker de danske værdier. Jeg vil arbejde for, at Danmark det bliver ved med at være et frit og selvstændigt land. At vi får mindre EU. Og jeg vil arbejde for, at der fortsat vil være Danmark for vores børn og børnebørn at overtage. Jeg arbejder for, at vi skal bevare de danske værdier. Vores kultur, vores kongehus, og at vi skal bevare vores velfærdssamfund. Så at når vi har brug for hjælpen, så er den her ligeligt for alle. Og jeg vil arbejde for, at vi får et bedre sundhedssystem, et bedre sygehusvæsen, som er under al kritik i forhold til alle de lande, jeg har boet i. Jeg har boet i Canada, Tyskland, Norge, Spanien og Rumænien, og jeg i alle de lande, der fungerer sygehusvæsenet og sundhedsvæsenet meget bedre, end den gør her i Danmark. Det vil jeg gerne arbejde for. Vi har Jan Kristoffersen, som stiller op for Alternativet. Ja. Kan du gå kort ind på at præsentere dig selv? Ja. Mit navn det er Jan Kristoffersen. Jeg stiller op for Alternativet. Og jeg stiller op på grund af en ret skilsættende dato. Det var den 4. juni 2013. Den 4. juni 2013, der vedtog Folketinget en ny offentlighedslov. Det var en offentlighedslov, der fuldstændig mørklagde Christiansborg. Og nu vi står her i dag, på besættelsesdagen, der synes jeg, at man kan sammenligne de to datoer. Dengang blev Danmark angrebet. Jeg synes i den grad også den 4. juni 2013 var et angreb på Danmark. Og det demokrati, som jeg i hvert fald holder rigtig meget af på Danmark. Og det er noget af det allerbedste ved Danmark, synes jeg. Det er den historie, det er den fælles fortælling om Danmark, som jeg virkelig kan støtte op om vores demokrati. Offentlighedsloven gør det, at den mørklægger Christiansborg. Den gør det, at vi har ingen mulighed for at følge med i, hvad gør magthæverne, hvad gør centraladministrationen. Og hvis ikke man kan følge med i, hvad magthæverne gør, jamen så mister man tilliden. Og hvis man mister tilliden, så skrider fundamentet for vores demokrati. Det er derfor, jeg stiller op her i dag. Anna Hitam og Leikant, velkommen til. Tak. Tak. Ja, jeg hedder Nahita, og jeg stiller op for Venstre her i Indre By. Jeg er 32 år og har 3 børn, og har siddet nogle år i Københavns Forældreorganisation og Forældrens Landsforening. Og det har resulteret i, at jeg går til valg på min mærkesag, som er familie- og børnepolitik. Jeg går blandt andet til valg på at indføre minimumsnormeringer rundt i hele landet,
så vi har en ens kvalitet i vores daginstitutioner, fordi det er det første grundsten i børnenes liv, og jeg synes, det er vigtigt, at de får den tryghed og omsorg, der skal til, for at de kan have en rigtig god barndom og blive nogle gode voksne. Så har jeg familiepolitik også i forhold til, jeg gerne vil indføre nogle flere fællesskaber i civilsamfundet. Jeg kunne godt tænke mig, at det her sted, som vi har på Christiania, at det faktisk blev udbredt rundt omkring i alle byer, hvor vi har nogle samlingspunkter, og jeg kunne godt tænke mig, at det var daginstitutionerne og skolerne, der åbnede op efter lukketid, så man ligesom kunne bruge dem som det lokale samlingspunkt. Det er i hvert fald nogle af de ting, jeg går til valg på. Tak. Jeg hedder Dennis Lauritsen, og er rigtig glad for at være kommet her. Jeg skal fortælle, hvorfor jeg er socialdemokrat. Jeg interesserer mig rigtig meget for, også for forældre, politik. Jeg har også 2-3 børn, og er enormt glad for... Om I ved, hvordan det er i sådan moderne familier, ikke? Altså, jeg er enormt glad for at høre, at Venstre også vil have faste normeringer. Det synes jeg kunne være rigtig spændende. Og ellers så har jeg sådan lidt en kæphest med, at jeg har en eller anden dansk sang og en historie om næsten, til næsten enhver situation. Om næsten et hvert emne. Så hvis nogen har lyst til at snakke om det, også om 9. april. Og hvem der faldt på den rigtige side og den forkerte side af kendte danske digtere eller noget i den stil, så er I rigtig velkommen til at få en sludder med mig. Tak. Der er nogle flere folketingskandidater, og I skal nok også få, få taletid. Hvad hedder det? Pau, hvor er du henne? Du sidder der, godt. Hvad hedder det? Han er fra Dansk Folkeparti, og så har vi nogle alternativister her. Vi har Jakob herover, og så har vi Michael, og Rune fra Alternativet. Og så har vi Michael Jelsmark fra Venstre, der også sidder derovre. Så der er rig mulighed for at komme rundt og møde nogle forskellige synspunkter, hvis I er i tvivl om, hvor I skal sætte jeres kryds til næste valg. Men det bliver også rigtig fedt at høre sådan nogle af de forskellige diskussioner rundt omkring ved bordene. Debatten her i aften, den kommer til at foregå rigtig meget ud i salen. Og i stedet for, at det er politikerne, der hele tiden skal sige noget, så skal de også få lov til at lytte lidt. Og til det, der har jeg prøvet at få nogle mennesker, som... finde nogle mennesker, som der har noget specielt at byde på. Og på et tidspunkt, der var jeg ude i sådan et buddhistisk hus på Østerbro, der stødte jeg ind i Simon. Han virkede bare som sådan en herlig mand, der bare sådan kunne omfavne det hele. Og derfor så synes jeg, at han skulle komme ud og fortælle jer noget om det, som han har gjort. Den 9. april, der blev Danmark besat af de tyske nazister. Og efter krigen den sluttede, så var en af de fremmeste opgaver for den danske folkeskole, det var... at sikre vores samfund og sikre, at de børn, vi uddannede, at de kunne blive til mennesker, at de kunne blive til samfundsborgere. Fordi hvis der var noget, som i hvert fald tyskerne repræsenterede, så var det lige præcis det modsatte. En total umenneskeliggørelse. Så vi står ude for en eller anden form for paradoks i vores samfund. Uddannelse er ikke noget som sådan, der kan betale sig. Derfor så bliver det skåret rigtig meget ned for tiden. Men samtidig, så ved vi, at en fornuftig og humanistisk uddannelse er den eneste måde, vi kan sikre fremtiden de næste 30 år, eller hele fremtiden, når vi, som er i det her rum, når vi enten er på pension, eller når vi er døde. Derfor så optager uddannelse mig meget. Derfor så vil jeg gerne bruge mit liv på at arbejde for kvalitet og integritet i Danmark og Europas uddannelse i fremtiden. Uddannelse, det er til for elevernes lykke. Det er det, vi skal lære vores elever. Vi skal selvfølgelig lære dem alle mulige andre ting, men først og fremmest må vores fokus være, at vi skal lære dem at blive lykkelige. Okay, det lyder virkelig som en floskel, gør det ikke? Når jeg kigger på vores uddannelsessituation i dag, eller vores skole i dag, så ser jeg, at efter den seneste skolereform, så er der meget, meget tynd og lidt tillid tilbage mellem vores politikere og vores lærere. Der er en meget stresset, og måske endda en ulykkelig lærerstab i Danmark. Vi har en masse meget dygtige lærere, og der er rigtig mange af dem, som er meget, meget kede af det lige nu. Og så har vi også langsomt over de sidste 10 år fået en eller anden idé om, at vi kan erstatte viden med en eller anden form for test, en eller anden form for standardiseret test. De her tre ting, de hænger sammen. Og det vil jeg gerne fortælle jer, hvordan jeg mener, de gør. Så her for nylig, faktisk for 3-4 dage siden, der havde jeg en samtale på Facebook med en meget, meget dygtig uddannelsesmand i New York, som hedder Monty Joffe. Og han har åbnet en meget, meget stor skole midt i New York, en friskole, som baserer sig også på nogle af de principper, som jeg lærte om i Californien. Og han fortalte mig om, at han var ved at udarbejde en ny politik, som de forskellige præsidentkandidater i USA skal tage under vingerne, i hvert fald hvis det står til ham.
Og den hedder The Will to Achieve. Så den læste jeg, det synes jeg var spændende at se, hvad den amerikanske fremtidige præsident må vil støtte for en form for uddannelsespolitik. Så læste jeg den igennem, og der står ikke et eneste ord om noget med lærerne og eleverne sammen. Og i denne her SOGA-uddannelse, som jeg lige hurtigt har beskrevet for jer, der er det centrale omdrejningspunkt for, at de her elever kan blive lykkelige, det er, at der er nogle lærere, som tager sig meget, meget kærligt og dygtigt af dem. Så det sagde jeg til ham, hvorfor er der ikke noget om lærerne i dit system her? Så siger han, det er fordi det system, vi har i USA nu, der er det umuligt at være en god lærer. Der er kun en enkelt supermand i en stat eller to, som faktisk kan løfte den byrde, som systemet har pålagt lærerne. Jeg har mange gode venner, som er lærer i den offentlige sektor i USA. De har 70 timers arbejdsuge, og de får en meget lav løn. De arbejder simpelthen røven ud af bukserne. Og det går, hvis man følger lidt med i amerikansk uddannelse, det går faktisk ikke særlig godt. Så ham her, Monte Joffe, han sendte mig en artikel fra New York Times fra den 6. april, som beskriver et nyt skolefænomen, som er også kommet i New York. Det er en friskole, et friskolesystem, som hedder Success Academy. Og så kan I lige høre, hvad I synes om det. Det er en skole i New York, som består primært af sorte og spanske fattige studerende. Og den klarer sig meget, meget, meget bedre end rige skoler i udkanten af byerne, eller af byen, og også dem inde i byen. Klarer sig meget, meget bedre i de der forskellige tests. Og det gør jo, at de studerende kan komme ind i gode universiteter og videre. Der står, at hvis man klarer sig godt i test, så får man slik. Hvis man opfører sig ordentligt, så får man legetøjspistoler og basketballs. Og hvis ikke man klarer sig så godt, så bliver man sat i detentionen, så bliver man sat ud ved siden af. Lærerne de arbejder 11 timer om dagen som regel, og er under konstant overvågning af rektorerne. Dem, som har det hårdt, de kan få coaching, men hvis det ikke hjælper, så bliver de afskediget. Og den ene lærer, hun fortæller her, næsten hver eneste nat, der græd jeg ved at tænke over, hvordan jeg behandlede mine studerende. Jeg tænkte, at det var ikke sådan en slags lærer, jeg ville være. Det er en ret lang artikel, den her. Og det, der er lidt uhyggeligt, det er, at der er, altså, lad mig lige se, hvor mange. 43 skoler i en stat New York, som kører efter de her principper. I kan selv læse den. Den hedder At Success Academy Charter Schools High Scores and Polarizing Tactics fra New York Times. Hvorfor har jeg fortalt om denne her? Kan jo selv mene, hvad I vil om den. Som jeg ser det, så er det et system, der tilsidesætter alle hensyn i testens navn, i den eneste mål om at opnå gode testresultater. Det er et sted, hvor lærernes levedygtighed og liv bliver totalt kompromitteret. Og det er et kæmpe nyt system, som kører som følge af, at den offentlige skole i USA den er sammenbrudt nær. Så det her, det er alt sammen, som jeg ser det, skabt af en forveksling mellem viden og test. Det er skabt af dårlig politisk styring og en manglende forståelse af den dybelige menneskelige mening med uddannelse. I Danmark der har vi heldigvis et meget, meget bedre system, end de har i USA. Men det er også et system, der er under pres, i hvert fald som jeg ser det. Så jeg håber, at vi her på den her 75-års dag for invasionen kan tænke 30 eller 50 eller 100 år frem. Og beskytte de skrøbelige humanistiske fundament, som vores skole og samfund bygger på. Tusind tak. Men der er ikke nogen af jer, der har nogle spørgsmål til politikerne? Jeg tror, jeg starter med at stille et spørgsmål til Jens Weimann eller Socialdemokratiet. Jeg er på kontanthjælp. Jeg har været det 3 år. Jeg har under 800 kroner at leve for om måneden, og banken og huslejen har fået sit. Bliver det bedre, hvis jeg stemmer på Socialdemokratiet ved næste valg? Jeg laver retshjælp nogle gange i min fritid, og taler også med en masse både ældre og yngre, der er blevet syge, eller kommet på kontanthjælp, eller folkepension eller andet. Der er rigtig mange mennesker i det her land, der lever for rigtig, rigtig få penge. Det ved jeg sgu ikke. Jeg tror ikke, vi har en eller anden kæmpe stor, en halv lille pose penge til at øge overførslerne som sådan. Man kan sige, at den socialdemokratiske regering i Sverige
Sverige bliver altid fremhævet for mange ting. Socialdemokratisk regering i Sverige har jo lige øget dagpengesatserne i Sverige. Det kunne man måske håbe på, at det kunne inspirere nogen også her. Men altså, jeg tror, man skal sige helt realistisk. Det bliver ikke værre. Der bliver ikke skåret ned, hvis man stemmer på en rød regering på overførselsydelserne. Jeg vil enormt gerne være med til at sætte noget af det op, hvis der er balance i tingene, og hvis det hænger sammen. Men det tror jeg, det er i virkeligheden det bedste, jeg kan sige. Så har jeg måske også et andet synspunkt der. Når jeg kommer i urbanplanen, og når jeg ser der i Vejle, hvor jeg er vokset op i et stort socialt boligbyggeri, hvor der ved Gud også er sket ændringer de sidste 30 år, apropos det, som damen fra DF sagde, det er fandme også et andet kvarter, end det var, da jeg flyttede fra Vejle i sin tid. Det er en ghetto i dag, på godt og ondt. Så har jeg også synspunkter, at jeg synes faktisk, at noget af det, som den her regering har gjort, som er fint, det er at afskaffe de allerlaveste ydelser, starthjælpen, fattigdomsydelserne, hvad det alt sammen hed. Det har man trods alt fået sløjfet, fået sat nogle ydelser lidt op for nogle rigtig svære mennesker. Og så gør man altså også det med den anden hånd, og så siger man, jo, vi vil ikke acceptere, at folk, at børnene ser deres forældre sidde passivt år efter år efter år, uden at der bliver stillet krav eller gjort nogle ting. Så derfor har man også indført de her nyttejob, som ved Gud ikke er det nemmeste eller det bedste eller nogen patentløsning, men for mig at se er et skridt i den rigtige retning til at sige, vi interesserer jer for alle mennesker, vi interesserer os også for dem, der har det rigtig svært og måske har svære problemer. Så kan man arbejde en lille smule, og det synes jeg faktisk er et fremskridt. Men der er stadigvæk 32 milliarder til nye kampfly. Tak. Er der nogen andre kommentarer? Liberale Ambulance. Alliance. Det er orden. Jamen, to kommentarer. For det første vil jeg lige sige, i forhold til dem, der er på kontanthjælp, der vil vi gerne i Liberal Alliance give kontanthjælpsmodtagere muligheden for at arbejde, uden at blive trukket i deres kontanthjælp. For vi tror faktisk på, at hvis man er på kontanthjælp, så er den allerbedste måde at komme tilbage i arbejde, det er ved at komme ind og få et arbejde og få noget erfaring. Så vi vil gerne give folk mulighed for at kunne tjene 1.000 kroner, hvis man er en, og hvis man er forsørger, så 2.000 kroner om måneden ved siden af sin kontanthjælp. For vi tror faktisk på, at det kan få en tættere på en arbejdsplads, og dermed i veje beskæftigelse. Og med hensyn til Simons oplæg, så har jeg bare en lille smule svært ved hele den her tese omkring, at ambitionen er, at børn skal være lykkelige, fordi det er ikke min ambition for den danske folkeskole. Jeg mener ikke, at staten skal gå ind og sikre, at børn er lykkelige. Jeg mener, at det folkeskolen i Danmark skal, det er, at skal gøre børn dygtige, fagligt stærke og fagligt dygtige, ikke lykkelige. Lykkelige, det skal forældrene. Det er familiens opgave at bakke op omkring lykke. Også fordi lykke er noget forskelligt, og det er jo der, mit liberale perspektiv kommer ind. Lykke er ikke noget, 179 politikere på Christiansborg kan definere i en lov og sige, nu skal vi gøre børn lykkelige. Lykkelige, det er vi alle sammen på forskellige måder, forskellige tidspunkter og forskellige ting. Og derfor mener jeg ikke, at man kan tale lykke, når man taler folkeskole. Der handler det for mig om faglige kompetencer, man skal tilegne sig, og så lykke, det handler om at styrke familielivet. En af de ting, som jeg synes er enormt vigtig ved folkeskolen, det er, at man uddanner til frihed. Fordi alle dem, der får en uddannelse, har frihed til at vælge, de har frihed til at leve, som de har lyst, og de har meget bedre muligheder for rigtig mange ting i det danske samfund. Der skal være plads til lykke i folkeskolen. Fordi vi kan godt se på eksempler på nogle af dem, der klarer sig allerbedst i PISA-test i Singapore og andre steder, hvor de har en ekstrem testkultur. Og det er samsus med ikke særlig glade børn, og de har nogle rigtig høje selvmordsrater. Så det har nogle rigtig konsekvenser, grove konsekvenser, hvis man ikke sørger for at have fokus på trivsel i skolen. Det skal vi have med. Vi skal slet ikke i nærheden af have en testkultur som det. Vi skal have meget mere fokus på pædagogikken i forhold til udvikling i de her forskellige ting. Jeg hedder Charlie, og jeg går på Aalborg Universitet i noget, der hedder læring og forandringsprocesser. Jeg har en kommentar. Jeg synes faktisk, det var meget relevant, at du spurgte mig om. Jamen, hvad med de der fly til 32 milliarder? Er det ikke noget med, at vi har pengene? Det er bare med måden, de bliver investeret på. Så man kan jo rykke rundt på dem. Der er en Femerbælt, der kommer til at koste en del osv. Jamen, så er der noget med en togfond også, der kommer til at betale en masse penge. Der er jo masser af penge, de bliver bare investeret forskelligt og i alle mulige forskellige områder. Og så var det inden for... ja, det var en kommentar hernede til... jeg kan lige huske, hvad du hed, fra Liberal Alliance. Laura. Jeg er enig om, at folk skal blive dygtigere, men problemet... jeg tænker også på, blive dygtigere i hvad? Fordi vi prioriterer jo også nogle gange, at det er matematik og dansk måske, men der er nogen, der er god til kunst, musik eller andre ting, som man i princippet også kunne prioritere, fordi at
hvis man tager musikbranchen, så er det jo også et større og større marked. Om det er kunstnere, jamen så kan de lige så godt generere økonomi, hvis det er det, man ligesom måler på. Men så det er jo også det der med, at man siger, er der ikke også andre steder, man ligesom kan sige, jamen der kan kompetencer, og om det er teaterfolk eller et eller andet, kan det ikke også være en del af det, man også lærer i skolen? Og det er også den prioritering, som synes jeg også er spændende at diskutere. Jo, men jeg synes, at det er rigtig relevant at tage fat i, hvad er indholdet af vores folkeskole? Hvad er det for nogle fag, vi har i dag, og hvad er det for nogle fag, vi i højere grad skal geare os til i forhold til fremtiden? Og jeg kunne da godt tænke mig, at man allerede i folkeskolen fik meget mere brobygning ind til erhvervslivet for eksempel. Hvad er det at være håndværker? Skal man allerede i folkeskolen begynde at tænke på, om man skal i gymnasiet, eller om man skal tage en erhvervsuddannelse? Det er jo allerede der i 9. klasse, du skal tage de beslutninger, og hvordan har du overhovedet en forudsætning for at kunne vide, hvad du skal fremadrettet, hvis du overhovedet ikke har snuset til det. Så jeg synes, at det er relevant at tale om. Men når det er sagt, så synes jeg også, at helt klassiske fag som dansk og matematik og engelsk er sådan nogle fag, som vi skal opprioritere. I den nye folkeskolereform, vi har, der er der rigtig meget fokus på, at man skal have bevægelse ind i det hele, og det synes jeg er noget, der hører fritiden til. Jeg synes, når man er i skolen, så skal man sådan have rent klassisk faglig styrkelse. Men ikke så meget bevægelse, som der er lagt op til den nye folkeskolereform. Det var nogle meget spændende indlæg i debatten, og hvad hedder det? Nu er meningen så, at alle jer, der synes, det var mega spændende at diskutere, I kan sætte jer sammen og få komme i rigtig dyb med den her diskussion, sådan så I kan høre hinandens synspunkter. Vi vender tilbage om 15-20 minutter igen med et nyt oplæg. Vi starter igen. Det er en fornøjelse at se, at der er så meget diskussion her over caféborgerne, politikere, almindelige borgere og politikere imellem. Vi kører lige en kort opsamling. Jeg vil lige gå rundt og spørge, hvad nogle af de forsamlede har fundet ud af. Jeg har set, at Venstre har slået sig sammen med Liberal Alliance herovre. Jakob, er du på vej? Hvad har I snakket om? Er der en valgalliance, der er på vej? Eller? Ja, det var Alternativet. Det var Alternativet. Nå, okay. Super. Alternativet. Undskyld. Hvad har I snakket om? Er det noget, I vil delagtiggøre os andre i? Jamen, vi snakkede om en ting, at der er lige kommet en person ind, som har foreslået til os, at vi skal lave et politisk laboratorium om for eksempel spilafhængighed og børn, der er afhængige af spil og internet generelt. Så vi snakkede lidt om det ene måde, som vi udvikler politik. Så snakker vi også om integration og immigration, og om for eksempel danskere, der kommer til Danmark med en kæreste, nogen de elsker fra et andet land, som ikke får lov til at bo i Danmark. Og så bliver de så udvist til Sverige, og der har de ikke lov til at stemme i Danmark, hvilket er absurd. Så det er sådan lidt små ting. Hvad siger Venstre? Jamen, vi snakkede sådan set også rigtig meget om, hvor meget staten skulle blande sig i borgernes privatliv. For eksempel det der med internetafhængighed, hvor jeg har sådan, hvad skulle politikere gøre ved det? For mig at se, så er det jo en forældrerolle, det er forældreansvar. Og så kan man snakke om, at der er nogle måder, vi kan lave nogle strukturer, der styrker forældrene i deres rolle, og lave nogle ting, der gør, at man ligesom kan dele erfaringer, som jeg også sagde før. Jeg vil rigtig gerne have de her fællesskaber op at køre, hvor det ikke er staten eller kommunen, der ligesom iværksætter noget, men hvor det er civilsamfundet selv, der finder sammen og udveksler erfaringer med hinanden, og prøver at komme nogle af de her ting til livs, eller i hvert fald få nogle gode råd om. Efter de reaktioner, vi havde på Simons indlæg, der var der, fløj Charlie straks ned til det her bord hernede med Liberal Alliance og Enhedslisten. Hvad fik I ud af det? Ja, vi fik faktisk en meget god snak omkring, det var omkring uddannelse, folkeskolen og om klassiske fag versus kreative fag eller sammensætninger, det. Der var noget omkring forældreinvolvering i skoler og hvordan man kan gøre det, og der var også noget om små skoler versus store skoler og landbyskoler. Der var forskellige ting, men det var en rigtig god snak. Jan, du var nede og snakke med Else Marie. Hvad snakkede I om? Vi snakkede om Danmark, vi snakkede om Danmark og Europa, vi snakkede om EU og USA og den TTIP-aftale, den kæmpe store frihandelsaftale, som Europa er i gang med at forhandle med USA, og hvordan vi sådan, kigger på det i forhold til Danmark og Danmarks værdier. Blev du klogere på noget, Else Marie? Det var bare ren og skær debat. EU, ja, vi skal have mindre EU.
skal ikke bestemme så meget. Socialdemokratiet og DFI, I sidder også sammen. Er I kommet til en form for forbrødring? Eller? Jeg er meget enige om mange ting. Okay. Ja. Noget, I vil sige noget om? Damerne først. Jamen, det er med, ja, med ældreområdet. Så, og vi synes, at pensionisterne skal have mere i pension. Hvorfor skal de have mindre end nogen, der studerer, end studerende får i SU? Det koster jo det samme at leve. Der er mange ældre, der kun har en folkepension. Og folkepensionen er meget, meget lav. Jeg tror, den er 7.000 eller sådan noget, de får ikke. Ja, ja, det kender jeg godt. Jeg glæder mig heller ikke. Jeg håber heller ikke, at jeg overlever til at blive pensionist. Når vi lagde lidt ud med skolereformen, altså den sluttede ligesom der, inden pausen, og så... Ja, der kan jeg lige så godt være ærlig at sige, at der bliver også snakket om uddannelse og lykke. Og det er altid svært at definere lykke selvfølgelig, men noget, der ikke er lykke i min verden, det er den her skolereform. Altså, det er ikke lykke for lærerne at blive banket på plads af regeringen og KL, og jeg tror heller ikke, det er lykke for eleverne at skulle være tvangsbundet til så lange skoledage i næste 10 år af deres barndomsliv, hvor de må give afkald på meget af deres fritidsliv og foreningsaktiviteter osv. Så det var i hvert fald der, hvor jeg gav mit besyv med, at hvis der er noget, der skal reformeres, som der bliver talt meget om her i tiden, så kan de starte med at reformere deres egen skolereform derinde. Skolen skal reformeres. Måske skulle man også overveje at reformere lykken, men det er nok en anden historie. Jeg tror, vi skal videre til næste punkt på programmet. Mine damer og herrer, det er en stor fornøjelse at præsentere en lokal legende. Han var med i Danmarks første børnerockband, Parkeringen Forbudt, der blandt andet udsprang af Christiania. Mine damer og herrer, han vil sige noget om... Han vil sige noget om de ting, han er utilfreds med i samfundet. Mine damer og herrer, giver en stor hånd til Grevlyne! Ja, tillader at narren tager ordet, for noget skal bringes til tors. Vi lever i en verden af gys. Fordi hvorfor skal jeg have kvaler og sover og behandles som en anden rangs borger, bare fordi jeg selv har lyst til at bestemme, hvilke statussymboler jeg ikke har lyst til at have derhjemme? Jeg har for eksempel ikke nogen telefon. Og det er meget svært for myndighederne at acceptere af nogen. Især på deres internetsider, hvor den slet ikke gider gå videre mere, hvis man ikke er en, der telefonerer. Jeg mener, at opgive sit telefonnummer er i dag obligatorisk, ellers nægter siden at gå videre rent kategorisk. Så det er lidt af et problem. Problemet er det også, at nogen siger, at det pengeløse samfund er på vej. Jeg kan godt sige, at det er i hvert fald ikke noget for mig. Fordi jeg er måske mærkelig at læse sær, men jeg har hverken noget fjernsyn eller telefon mere. Så hvis jeg skal ind på det der, så skal jeg først købe en, for at være med på MobilePay, så skal jeg købe en smartphone. Har man en smartphone, så skal man betale tv-licens. Og så skal jeg have tv-abonnement, eller telefonabonnement. Og så skal jeg sikkert også betale gebyr til banken. Bare for at gå ned til bæren og købe et franskbrød. Den tanke og det pengeløse samfund, den er helt død. Hvad skulle børnene også ellers bare kunne putte i deres sparekrise? Eller tandfen kunne komme og give dem under puden om natten? Og hvad skal en gøjler som jeg gøre, hvis jeg ikke kan få nogen mønter i hatten? Så det er et gys. Men nu skal jeg selvfølgelig passe på med, hvad jeg ytrer mig med. For ytringsfriheden i dag har kun en værdi, hvis den kan give masser af ballade, som medierne kan vælte sig i. For hvis man ytrer sig mod skifergas, svineri, eller bare det, at vi er i krig, så er vi mange, der synes, at det er for ringe, at den slags gider medierne slet ikke at bringe. Imens de dog altid må have med alting omkring Muhammed. Nok mest fordi, at siden Sovjets kollaps, så er der brug for en ny, man kunne klaps. Men ytring mod staten, den kan du holde for egen regning. Med mindre du der har en krænkende tegning. Og hvis så få kan lave så meget røre, så tænk på, hvor meget mange kan gøre. Hvis hjerterum og fornuftig vid fik lige så meget spalteplads og medietid. Og ja, nu snakker medier. Der tales så meget om valg, men vi ved godt, der bare mest bliver tale om tal. Og så den evindelige finanskrisetekst, der altid handler om erhvervslivets vækst. Selvom det problem, der virkelig ligger og roder ind i de fleste af vælgernes hoveder, er, hvad pokker blev der i velfærdssamfundets goder? Jeg mener,
Vi går stadigvæk og betaler den samme høje skat til den samfundsmodel, man har forladt. Det er ligesom at købe en billet til biografen og så ikke blive lukket ind i salen. Og protestere, det er ikke let. Det er at bide sig selv i halen. Fordi i dag lukker man skoler og biblioteker og hospitaler, mens staten har store budgetter på kugler, krudt, bomber og raketter. Vil vi virkelig helst have krig og finansiere det med endnu et spareforlig? Ha! Ja, i så fald behøver vi da ikke frygte terrorister, når landet kan lægges i ruin af en flok ministre. Men det er trist at sige det, men så længe Danmark fører krige, skal ingen komme og sige, at der ikke er længere råd til de høje idealer med små lokale skoler, biblioteker og masser af hospitaler. Fordi vi kan nå at få det hele i orden igen inden vinter, hvis vi bare køber 5 bombefly mindre. Og vi skal stemme om det, for vi har ikke demokrati, hvis man ikke kan stemme om at gå i krig. Fordi nu er det jo sådan, at vi skal snart have en folkeafstemning om vores EU-forbehold. Jeg synes meget hellere, at vi skal have en folkeafstemning om vores krigsforbehold. Skal Danmark føre aktiv krig eller ej? Sæt kryds, ja eller nej. Så kan man så kalde det fredsbevarende styrker eller terrorbekæmpelse, hvad man vil. Det er lige meget. Skal vi deltage aktivt eller ej? Stem ja eller nej. For vi har ikke demokrati, hvis man ikke skal stemme, før vi går i krig. Men den sag er der ligesom ikke nogen partier på Christiansborg, der vil tage op. Så derfor ender vi med at må lave en folkeafstemning hen over borgens top. Ja, det lyder skørt, men det kan man faktisk godt. For Danmark er ikke nogen republik. Vi har også et kongeslot. Og kan vide, hvor mange underskrifter man skal samle ind i vores lille kongerige, før jeg kan gå til tronen med krav om at høre, hvad folket har at sige. Fordi ja, nu er jeg jo godt nok en nar, som må bruge de muligheder, jeg har. Og jeg håber ikke, at nogen blev stødt eller sur. For jeg ved godt, at de fleste bare mener, at vores dronning det er sådan en grænsekagefigur. Men det kan hun jo kun være, hvis der er en grænsekage nedenunder. Og jeg kan godt love jer, den bid af kagen, der er til folkets bedste, er langt større end de fleste af magthaverne, jeg under. Fordi alle de folkelige privilegier ved et kongerigs eventyrlige spind er bare blevet skjult for jeres åsyn og fjernet fra jeres sind. Så når regering efter regering fortsætter krigen under de tåbeligste påskud, så må vi have en folkeafstemning om sagen på dronningens bud, til selv blot blod bliver sort, hvis ingenting bliver gjort. Og man har ikke demokrati i et monarki, hvis man ikke skal stemme, før kongen kan sende sine soldater i krig. Men nu er det tid til fred, og I skal også til at få fred for mig. Blot lige sige, at bare tag en slapper, det hele klapper. Der er muligheder i monarkiet, som I ikke vidste var der. Så bare tag livet med et smil i den helt store stil. Du kan sikkert få det som en app på din mobil, eller du kan bare appe efter alle positive kræfter. Man bestemmer selv, hvad man hæfter sig i. Og hvis frygtens mange tanker blot er medieskabte ranker, så sluk for kassen og tænd et lille lys, så kan det være, at du finder nye venner og veninder i den verden, der før kun gav dig gys. Det er svært med sådan en lang, underfundig, holistisk rant, som den Lyne lige lavede. Det er svært at, ligesom, at vide, hvad man skal gribe fat i. Så jeg ved ikke helt, om jeg skal gribe fat i krigen. Den lader jo til at være meget på dagsordenen. Måske også, fordi det er 9. april. Eller jeg bare skal spørge jer, hvad I synes om det, Lyne sagde. Jeg tror, vi gør det sidste. Er der nogen, der har nogle kommentarer til det, I lige har hørt? Alle de her eksperter og politiske folk gjorde lige præcis det, de var blevet bedt om ikke at gøre. Det var floskler, det var ligegyldigheder, det var det samme, det var folkeskolereform, det var hospitaler, økonomi. Jeg var i hvert fald ned af stolen af kedsomhed.
Det ville jeg gerne have sagt før. Så kom narren jo heldigvis og bragte noget på banen, fordi jeg tænkte, hvis det her det politiske møde på Christiania, og det her det ligesom repræsenterer noget nyt, eller fremtiden, eller et eller andet, så er der ingen fremtid. Det kan I godt glemme, fordi der kom intet. Og vi står i lort til halsen. Det kom han og påpegede, og jeg tænkte også, han pegede faktisk samme vej som jeg. Vi skal altså tilbage til førdemokratiet. Vi skal op og spørge dronningen. Der er ikke noget at gøre, fordi de kom ikke med noget svar. Altså tilbage til monarkiet? Han er også et levn fra hoffet. Høvisk lærdom stod narren for, og han er den eneste, der har bragt noget lærdom her til i dag, så hvorfor ikke? Tak. Det var en hård anklage mod de tilstedeværende politikere. Er der nogen, der har lyst til at stå op og forsvare jer? Tale for jer? Jamen, jeg er jo helt uenig. Jeg synes sådan set, der er kommet nogle meget gode ting på banen. Og for nu at tage fat i noget af det, der bliver sagt her, så synes jeg, at når man taler krig, det synes jeg er et sindssygt svært emne, fordi jeg har selv været pacifist før i tiden. Synes, at hele den her liberale tankegang om, at man har ret til sig selv, og hvorfor har man ret til at gå i krig mod andre. Men jeg må også sige, at når jeg læser nyheder omkring for eksempel Boko Haram, som simpelthen går ind og fuldstændig overtager en landsby, slagter folk, som var det kvæg, så har jeg det alligevel sådan, at så sidder vi her i Danmark og bare kigger og skal sige, det er deres egen sag. Det skal vi ikke have noget. Vi skal have råd til, der er jo nogen, der taler prioriteringer, vi har pengene, hvorfor bruger vi dem på kampfly? Skal vi ikke heller bruge dem på lidt højere kontanthjælp til vores egne? Jeg synes rent faktisk, det er ret arrogant, at der er folk, der bliver slagtet andre steder i verden, og så sidder man og snakker om prioriteringer i Danmark, om at få en højere kontanthjælp, synes jeg ikke, man kan være bekendt. Så jeg synes sådan set, at det er et rigtig svært emne, når man tager fat i krig, men på en eller anden måde synes jeg, at vi har et ansvar for at gå ind og hjælpe, når der er folk, der bliver slagtet, folk, der ikke kan forsvare sig selv, der synes jeg rent faktisk godt, at vi kan gå ind og tage en hånd og hjælpe med at forsvare dem. Jeg synes ikke, jeg har hørt, at der var nogen, der mente, at kontanthjælp skulle hæves, eller er det bare mig, der tager helt fejl? Nå. Du får den lige. Jeg tror, halvdelen af publikum herinde er udmærket klar over, at de her krise startpunkt var den her 11. september 2001, hvor den amerikanske regering sprang to af deres egne huse i luften. Og hvis man ikke ved det, så er man dum som en dør. Derfor Boko Haram, ja, ud af samme skuffe, samme kapital. Det er jo fakta. Vi er mange, der ved det. Når vi nu er så dygtige til at tale om krig, så synes jeg, hvorfor prøver vi ikke at vinde freden i det her? Fordi vi kan da godt være enige om, at det ikke er særlig fedt, at folk slår på hinanden, men måske hjælper det ikke, hvis vi sønderbomber morgen i det. Altså jeg tænker bare, vi er enormt gode til at sende kampfly. Hvorfor bombarderer vi dem ikke med Marshallhjælp og innovation og lærdom? Altså hvorfor er det ikke det, vi bomber dem med? Hvorfor fanden er det bomber? Altså jeg er da helt med, at vi er nødt til at agere, når folk kommer galt et sted, men empirien omkring, hvordan vi går i krig, er ikke ligefrem, fordi det skaber en bedre verden. Altså, det er da ikke det billede, jeg ser. Altså, Syrien er ikke blevet bedre, Irak er ikke blevet bedre. Altså, hvor er det lige kører med de der bombefly, ikke? Så helt sikkert, vi skal hjælpe folk, men bare ikke med bomber, altså. Jeg vil sige, nu er det jo ikke Boko Haram, vi er gået i krig imod. Det er jo Islamisk Stat, som er en helt anden terrorgruppe et helt andet sted i verden. Boko Haram slagter mange flere mennesker, men Boko Haram slagter langt flere mennesker end Islamisk Stat, som jo ret beset bare er et undertrykt folk, der kæmper for at prøve at få noget plads i den her verden. Så hvorfor ikke give dem det plads, i stedet for at bombe tilbage? Jeg tror ikke, det løser noget at bombe dem. Men det mener du, at det gør? Nå, men tak. Det var kun lige fordi, jeg synes, altså, det er sgu lidt grotesk at høre. Altså, I hylder frihed og fred og harmoni og meget andet herinde på Christiania, ikke? Og det tror vi fleste af os godt kan blive enige om. Men der skal vi ikke også lige blive enige om, at sådan som Hitler for eksempel, skulle vi så også bare gå i dialog med ham? Nej, han skulle da bombe syndere sammen, selvfølgelig skulle han da det. Altså ellers ville vi ikke sidde her og råde hasko til at sige, eller rende rundt og tænde stearinlys. Altså lad os nu være realistiske, og det samme gælder i Islamisk Stat. De mennesker ønsker ikke, at der skal være dialog. De ønsker ikke uddannelse, som der blev sagt. Nej, tværtimod, de går ind på skoler og angriber dem, fordi de vil ikke have og slå folk ihjel, at de skal uddanne sig. Så man må godt med sig selv, de frihedsværdier, som vi hylder, og mange af os godt kan blive enige om at give håndslag på, hvordan når vi til det? Og jeg har det sådan, altså længe vi har frivillige soldater, altså snakker vi om at gå i krig, så længe vi har frivillige soldater, der er parate til det, så politisk vil jeg også godt give mandat til det. Jeg har det svært ved, hvis jeg skulle tvinge armen om på nogle mennesker, og så sige, nu går I i krig, fordi vi har en politisk ideologi eller vision. Men vi skal være glade for, at vi har trods alt nogle soldater, der er frivillige,
og som har lyst til at gøre det og give en hånd med, netop for at andre ude i verden også måske en dag får det nogenlunde bare rimelige vilkår at leve under. Hvis det er den her omgang, det bliver Enhedslisten. Jamen det er fordi, jeg har en helt anden tilgang, og den hænger måske sammen med, at jeg har arbejdet i Afghanistan, i Iran og i Irak, lige efter at de pågældende situationer var opstået. Og jeg har aldrig i nogen situation set, at vores krigsindsats har gjort noget som helst bedre i de pågældende lande. Da jeg kom til Afghanistan i 2001, der oplevede jeg en positiv, optimistisk stemning, der gik på, nu vil vi bygge vores land op. 3 år efter, så havde den anden tankegang vundet. Blandt andet fordi vi i Vesten valgte nogle sider, som vi aldrig skulle have valgt. Der var nogle muligheder, men de blev ikke brugt på den rigtige måde, og der skete nogle forkerte ting. Og det samme gælder endnu værre i Irak, og det samme gælder alle de steder, hvor vi har prøvet at påtvinge vores måde at se, hvad der er det liberale livssyn, hvad der er det demokratiske livssyn. Lige præcis vores specifikke måde at tænke det på. Og det har ikke gavnet nogen steder. Der er ikke nogen steder, vi kan henvise til, her hjalp det. Jeg mener, vi har fuldstændig galt fat i den måde. Det, jeg mener, man kan gøre, det er, når folk er undertrykt, så kan man støtte dem, der er undertrykt. Det, man kan gøre, er, hvis folk er i kampsituationer, som de for eksempel var på grænsen mellem Tyrkiet og Syrien, at der kan man støtte de grupper, der prøver at forsvare sig mod både IS og de andre forskellige grupper. Men det andet, det hjælper ikke. Det giver det modsatte. Så er der lagt op til debat bagefter her, men hvad hedder det? Først, så... Krig eller ikke krig? Masser af, hvad hedder det, mulighed for at debattere videre, hvad hedder det, bagefter, når vi igen, hvad hedder det, slipper jeg løs. Men hvad hedder det, nu skal vi først rundt omkring et andet emne, som der er utroligt spændende. Det er et emne, som mange, der interesserer mange mennesker på staden. Det handler om, ja, hvad tror jeg? Cannabis. Giv en stor hånd til Ib Ravn. Ip? Yes. Det er pengefordeling. I Braven for gode penge. Tak. Så, og jeg er ikke den lokale talsmand for fri hashbevægelsen. Det var en joke. Det jeg skal fortælle om, det er noget ganske andet. Jeg er her i aften, fordi jeg er medstifter af en forening, der hedder Gode Penge, som forsker i og kommer med reformforslag til. Det var det med cannabis. Kommet forslag til, hvordan får vi et andet pengesystem i Danmark, fordi det har ikke gået særlig godt, som vi har set op igennem nullerne med finanskrise og så videre. I min fritid er jeg lektor på Aarhus Universitet i organisation og læring. Men altså, det her med pengesystemet har interesseret mig vældig, vældig meget, fordi det virker til, at vi i Danmark og i moderne økonomier generelt sidder fast i en slags skruetvinge, hvad angår vores penge, fordi bankerne styrer vores pengesystem på en måde, som de færreste af os aner faktisk, hvordan det foregår. Vi blev meget klogere, da Nationalbanken, 3 økonomer fra Nationalbanken, publicerede en artikel her i september måned sidste år. Penge, kredit og bankvæsen hed den, meget kedeligt, men de river faktisk hele sløret af den måde, som vi alle sammen tror, at pengesystemet fungerer på. Det, der er det centrale her, det er, der er 2 slags penge. Der er kontanter, det er dem, vi betaler med heroppe i baren. Man kan ikke betale med kontopenge, dem, som vi også kender som elektroniske penge. Dankort, netbank, betalingsservice, det er den anden slags penge. Den første slags penge, kontanterne, det vil sige sedler og mønter, dem har Nationalbanken styr på. De trykker sedler, præger mønter. De ved, hvor mange der er i omløb. Det er dem, der styrer dem. Men de andre slags penge, kontopengene, dem, der står på vores konti, I har måske 400 kroner i kontanter i lommen, men så har I måske 5.000 eller 50.000, afhængig af, hvor rige I er, 500.000 stående på jeres konti. Og spørgsmålet er, hvem styrer dem? Hvor kommer de egentlig fra oprindeligt? Hvem har lavet dem? Hvor kom de fra? De var der ikke for 100 år siden. De er cirka 1.000 milliarder kroner, som nu er i omløb i Danmark, inklusive de penge, der står på vores konti. Hvor er de kommet fra oprindeligt? Og svaret det er, at det er bankerne, der har skabt de penge.
Private banker skaber penge, og det gør de i en proces, vi kender som udlåning. Og det er dybt mystisk, fordi vi troede jo, at når vi gik ned i banken for at låne penge, så går ned i banken for at låne 400.000 til en egen en andelslejlighed. Så tror jeg jo, at de der 400.000 af banken har godkendt mig, dem tager de et eller andet sted fra. En eller anden konto bliver 400.000 kroner fattigere, fordi de overfører pengene til mig som en slags lån. Og så kan jeg gå ud og bruge dem bagefter, men sådan forholder det sig ikke. I det øjeblik, at jeg får det lån, der skriver de bare, banken skriver 400.000 ind på min lønkonto. Hvor der stod 12.000 før, står der nu 412.000. Samtidig opretter de en udlånskonto, hvor der så står minus 400.000. Så de 400.000 ind på min lønkonto, de 400.000 på den nye udlånskonto. Pengene balancerer for banken, de har forlænget balancen, som det hedder. Men de 400.000 kroner, der kom ind på min lønkonto, som jeg sender over til Louise nogle dage senere for at købe lejligheden med, det er nye penge. Det er nye penge, som pengemængden i Danmark er blevet forøget med, fordi den pengemængde er summen af alle de penge, der står på alle sammens, alle menneskers konti. Så på den måde forøger banken pengemængden, når den låner penge ud. Det er ikke et lån, der kommer andre steder fra, det er nye penge. Når jeg så de næste 10 år betaler 5.000 om måneden tilbage på mit lån, så forsvinder de penge ud af pengemængden, og efter 10 år er pengemængden blevet de 400.000 kroner mindre. Så sådan skabes penge og destrueres penge igen. Og I sidder tavse og stille og tænker, hvad er det for et eventyr? Hvor i alverden kommer det fra? Hvorfor har vi aldrig hørt om det? Og det er et kæmpe godt spørgsmål. Hvad fanden er det, der foregår her? Men altså læs den artikel fra Nationalbanken og spørg en rigtig, rigtig klog bankperson, I kender. Og han skal virkelig være erfaren, fordi langt de fleste aner ikke, at det foregår sådan her. Men det er altså det, som er humlen bag for eksempel finanskriser og bobler. Det er, som der foregik op igennem nullerne op til 2008. Banker, hvad tjener de, når de låner penge ud? De tjener den gode rente. For den låner de ud, så skal vi betale tilbage igen. Den fede rente betyder, at de rigtig gerne vil låne rigtig mange penge ud, det vil sige skabe penge. Og det gjorde de jo fra 1995 og op til 2008, tredobledes pengemængden i Danmark, alt sammen skabt af bankerne. En bolig, som kostede 600.000 kroner i 95, kostede 1,8 millioner kroner i 2008. Den prisstigning, hvor er alle de penge kommet fra, dem har bankerne skabt. Og når bankerne skaber penge på den måde, så skaber de flere og flere penge, og de låner mod til stadig dårlige lånere. Fordi alle de gode lånere, de har lån, hvad de skal bruge, og dårlige lånere kan ikke betale tilbage igen. Og det var det, vi så med ejendomsspekulanter osv., som Amager Bank og Roskilde Bank og de der andre banker, havde simpelthen lånt for mange penge ud til eventyrlystne spekulanter, som havde alle mulige smarte projekter rundt omkring, som så ikke gav det afkast, og de kunne ikke betale tilbage igen. Og så begynder korthuset at falde, og så sætter krisen ind, som den også gjorde i USA, med Lehman Brothers, der var i samme situation, og de amerikanske subprime-lån, og så falder hele korthuset, og så får vi en recession og krise, som vi nu er på det 7. og 8. år, og I ved, hvordan det ser ud nede i Middelhavslandene. Der er simpelthen hele generationer af unge mennesker dernede med en arbejdsløshed på 50%, som ikke er kommet i gang med deres liv, fordi vi har indrettet pengesystemet på den måde, at bankerne skaber pengene. Og det fører altså til det her boom and bust økonomi, fordi bankerne skaber de der penge i gode tider, og når tiderne bliver dårlige, så er de forsigtige, og de vil ikke give lån, og en lille cykelsmed kan ikke få en kassekredit ned i banken for tiden nu, fordi bankerne er rigtig dårlige, eller rigtig bange for at låne pengene, indtil det vender om 3 år eller 5 år. I Japan er de i gang med en 25-årig periode efter deres sidste krise i 1990, som de ikke er kommet ud af endnu. Hvor lang tid skal det vare i Danmark? Fordi vi har et system, der er indrettet på en måde, som de færreste også ved, at bankerne sidder med den der enorme magt til at skabe samfundets penge. Og det, som vi er lidt interesseret i gode penge, det er, kan man ikke lave det system på en anden måde. I Island er der lige blevet fremlagt en rapport for parlamentet, som statsministeren derop har bedt om at få lavet, som foreslår direkte, lad os tage pengeskabelsesprivilegiet fra bankerne og lægge det
hos staten, hos samfundet, hos Nationalbanken i stedet for, sådan at pengene bliver skabt af Nationalbanken i det tempo, som er fornuftigt, måske svarende til inflation, altså en øgning af pengemængden på 2% om året, ganske forsigtigt. Ikke den der øgning i pengemængden på 30-50% om året, som man så i Island, og som hun også bare var måske 10-15% i det gode år. En forsigtig, rolig, kontrolleret stigning af pengemængden, så når vi får de ekstra penge ud, som iværksættere og små og mellemstore virksomheder har brug for, til at kunne lave innovationer, udvikle samfundet og gøre og skabe alle de fornuftige og bæredygtige ting, som vi har brug for at få skabt. Så altså tag pengeskabelsesprivilegiet fra bankerne og læg det hos Nationalbanken, sådan at det kommer resten af realøkonomien til gode, og vi slipper for de der enorme kriser og konjunkturer, som vi kender så meget til. Det er det, som vi i godepenge.dk arbejder for, som skal være mit indspark her til jer til i aften. Hvad er det for noget med vores penge? Kan vi ikke gøre det smartere end den måde, vi gør det på nu? Så tak for jeres opmærksomhed. Yes, tak til I Braun. Det var da ufattelig interessant det der. Jeg har også tit undret mig over, hvordan alt det der kunne lade sig gøre med alle de der stigende boligpriser. Det skal nok være rigtigt, det du siger. Så tænker jeg mere på, hvad hedder det, når der så sker det, som der sker nu, apropos ved den europæiske centralbank, der smider historisk astronomiske milliarder tusinder af euro ud i gram, skulle jeg sige, ikke? Hvad så er din holdning til det? Hvad kommer til at ske der, hvis du nu taler for lidt mere bagholdenhed? Det er ikke så smart, det der foregår lige nu, fordi at altså, tænker man centralbanker nu, så tjener de faktisk i vid udstrækning de private banker. Og det man forsøger nu, det er at skabe en hel masse penge fra centralt hold, som man sender ud til bankerne, men i det kredsløb, som bankerne har med hinanden, hvor de låner penge af hinanden. Og det vil svare sig langt bedre, om centralbankerne, for eksempel ECB, eller de lokale nationale centralbanker, besluttede sig for at sende pengene direkte ud i samfundet. Og det har der været forslag om i USA og i England også her på det seneste. I stedet for at hjælpe bankerne og få dem på og få deres finanser på det tørre igen, så send pengene direkte ud i befolkningen. Et forslag har været, send et stykke plastikkort ud med 1000 kroner på, for eksempel til enhver voksen borger, eventuelt bare dem i de 80% laveste, med en 3 måneders forældelsesfrist på, så skal de penge nok komme i gang og blive brugt i lokalsamfundet, der hvor folk bruger penge, til at stimulere økonomien. Det vil sandsynligvis være en langt mere hurtig måde at få stable en recovery på benene igen, i stedet for den anden vej via bankerne. Det interessante ved penge er jo, at de har kun nogen som helst værdi, hvis de dækker over nogle reale værdier, som er skabt på den ene eller den anden måde, altså produktion, huse, tøj, alt muligt. Så ellers, hvis der ikke er sådan noget bag, så har penge ingen betydning. Men hvis man skal gå direkte til, hvad man kunne gøre, så var en af mulighederne jo at gøre alt bankvæsen til et nationalt anlæggende. Det er enten at lave det hele til Nationalbank, hvor alt andet bankvirksomhed er filialer. Det andet kunne være, at der var en valgmulighed for folk, hvis der bare var én bank, som ikke havde sit eget til formål, men som havde den mulighed, at dem, der valgte det, kunne bare have deres lønkonto der. Altså, nu behøver man ikke at være radikal på alle leder. Man kunne sige, at vi kunne starte der. Der skulle være en bank, som ikke var skabt for at lave profit, men for at give folk mulighed for at have deres penge stående. Bare én bank, så kunne vi vælge dem af os, der gerne ville det, og bruge den bank. Yeah.